sempre no bolso. Sempre no bolso. Wash my hands. Catch the water. Be ready for tomorrow. If you could do the same for tomorrow or Sunday. Get my glass and I have to look, I'm recording this, Dennis. Just fly from Amman, Jordan. Record 62 minutes. Let's get some water. Wash my hands. It's cold bathroom, but I'm not big home later. Because I'm drinking so much water and cooler. So I have to get out of it. So we wait for tomorrow. Yes, så fik jeg lige vasket op, og de lavede en ekstra video på software, så man kan ikke gøre den tid, jeg har i min lejlighed her, man kan ikke gøre tiden om. Altså den tid, jeg har nu i min lejlighed, man kan ikke gøre det om, for eksempel når jeg nu engang ikke er flyttet og sådan noget. Ved du hvad, den er simpelthen, den er lav med strøm, altså den tid, jeg har nu her, kan jeg ikke lave om i min lejlighed. Så skal jeg noget af det på mit video også på engelsk, så skal jeg så lave det nu. Og det er lige pludselig, så flytter jeg sådan. Så til en anden lejlighed. Men jeg tror, jeg er nødt til at stoppe videoen, fordi den her batteri er helt lav, så kan vi sådan set optage og uploade det hele der. Så jeg skal lige så skifte hukommelseskort, så nu er jeg ved at blive stresset.
Jeg bliver for stresset nu. Jeg kan næsten ikke følge med. Jeg skal også uploade det her. Der er så 4 videoer på den her. Jeg skal lige have skiftet et reserve. Der er så kun 77% strøm på. Yes, god aften. Mit videokamera her er ved at være tør på strøm. Så skal vi skifte tilbage. Der er 208. Vi er ved at flyve tilbage fra, har fløjet fra Milano til Amman. Hovedstaden i Jordan. Så faktisk næste at se, det er så døde hav, vi har der. Sætter vi Kypern. Egypten der. Så vi er på vej over og med det samme fly, så tilbage til Milano. Amman, Milano. Og det er så det dårlige kamera, det er nu til at bruge det her nu, fordi det andet der skal jeg oplade nu. Sluk, det kører faktisk stadig. Skal lige stoppe det kamera. Yes, strømmen blinker. Nødt til at stoppe kameraet nu, og så opladet, så fortsætter vi bare.